Godmorgen alle sammen. I dag burde det gerne være onsdag. Der er det også. Vi skal op og optage. Jeg får aldrig spist noget morgenmad. Altså der er morgenmad hernede, det har jeg, men på hotellet her, men jeg glemmer alt hele tiden. Så nu skal vi bare skynde os op til bussen, så vi kan komme over til studiet. Sjovt, så står vi ved lyskrydset, og så er der sådan en ældre asiatisk dame. Hun står bare ingen sær lige meget, men hun står og og kigger ned i sin telefon og har hørebøffer på. Og så står vi sådan fire mennesker, så ham en lidt yngre mand foran, han vil ikke vente på, at det bliver grønt. Så han går over for rødt, og så hende der, hun står og bare kigger ned i sin telefon, så hun ser jo bare ud af øjenkrogen, nogen der går, så hun begynder også bare at gå. Selvom at hun så stopper så lige op midt ude på vejen næsten, fordi hun siger, hov, det skulle da rødt, mand. Så vender hun om og skynder sig tilbage og lige ved at blive kørt ned. Så ja, man skal måske lige orientere sig om, hvor man går henne. Det får bare kigge ned i sin telefon. Men så igen, så står jeg jo og kigger direkte ind i et kamera lige nu. Eller det gør jeg nogenlunde, men kigger ned i kamera og kigger nok heller ikke helt, hvor jeg går. Jeg er nok ikke helt vågen. Så jeg burde også tage mig sammen, og det gør jeg nu. Jeg er egentlig meget glad for, at jeg tager bussen herover, fordi hvis man lige tager bussen, så kan jeg lige nå sådan at lige sidde bare og slappe af, og så lige, nu er jeg allerede ved at begynde at få, har fået min energi, jeg kan overhovedet ikke snakke lige nu. Det kan være, det kommer også, men jeg kan mærke, at jeg har fået energien stille og roligt, i forhold til, hvis jeg skulle have stået inde i metroen, eller først i S-toget, og så i metroen, hvor jeg næsten 100% ikke har kunne få en plads, så bare stå op der blandt alle folk og sådan noget, så jeg kan meget bedre lige at køre bus i hvert fald, selvom de kører lidt rådent, men så kan man sidde nede i sådan en blødt sæde og bare sidde her og blive køresyg. Men det er lige meget. Jeg vil bare sige, jeg er glad for, at jeg har valgt bus i. Vi har lige lavet noget med slim. Det var ekstra sjovt. Det er super lækkert. Det er så frokosten nu her. Det var den, vi så der. Så har vi lige fået frokost. Og nu skal jeg... Jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid der går, for vi skal optage igen. Vi har optaget første afsnit af det, vi skal optage i dag selvfølgelig. Og så skal vi optage to mere, så det kører smurt. Det er dejligt. Jeg elsker at være i gang. Det er bare ærgerligt, at det kun er en gang imellem, man laver sådan noget her. Hvis jeg kunne gøre det hver dag, så ville jeg gerne det. Så er vi færdige med andet afsnit nu, og så skal vi bare i gang med det sidste nu. Det er stadig lyst. Vi er foran i tidsplanen. Vi var lige 20 minutter bagud, men nu er vi 20 minutter foran, eller mere foran faktisk. Så det kører smurt. Ja, smurt. Så ses, Kasper. Hyggeligt. Ses i morgen. Ja. Tak for en god dag. Ja, lige måde. Så er vi færdige for i dag. Jeg får lige et lift af sminkøren ind til Rådhuspladsen og skal på Hotelis. Så blev jeg sat af her i hurtig hast. Hold kæft, man, København er et helvede at køre rundt i. Jeg er meget glad for, at offentlig transport er opfundet. Men jeg vil gå op på hotellet nu. Det vil jeg gøre. Ja, det ser farligt fint ud jo. Wow, nu er klokken 9. Jeg er lige vågnet, fordi jeg faldt i søvn op på hotellet. Så jeg skal ned og have noget aftensmad nu.
Ja. Jeg er rimelig sulten, så jeg skal ned og finde aftensmad nu. Jeg er rimelig bumpet. Jeg havde lidt planen, eller ikke planlagt, men jeg havde lidt på planen, at jeg skulle mødes med Christian og Mathias, men jeg tror, de er taget til Odense igen. Eller Mathias i hvert fald, fordi Christian er sikkert også taget hjemme, men de var over til Star Wars, mener jeg. Det var det, de skulle eller et eller andet, men de var i hvert fald i København. Jeg er bare fuldstændig væk fra vinduet, bare lagt mig der. Stille og roligt med hovedet på puden, og så er jeg bare faldet i søvn. Så ja, det er rimelig bombarderet lige nu i hovedet. Åh, ja, jeg skal se, om jeg kan finde noget at spise. Jeg gider bare ikke McDonald's, og jeg gider ikke burger og sådan noget lige nu, fordi jeg bare har fået de sidste par dage, så det gider jeg godt nok ikke. Men lad os se, om det ender med bare at blive det. Jeg har ingen idé lige nu. Jeg nogensinde har fået. Det smagte, jeg tog den, der var stærkest, og smagte bare ris. Det var der godt nok ikke meget food i. Jeg kunne måske også have sagt mig selv, at jeg nok ikke fandt den bedste og billigste mad inden midt på hovedbanegården. Men jeg ved ikke, hvor det ligger lige her, og jeg var lige fremme rimelig træt. Jeg kan slet ikke huske, at jeg har været at spise nu, fordi jeg bare er helt... Fuck, det er dumt det her. Jeg er godt nok træt. Jeg vil være færdig med at redigere videoen, bloggen her. Jeg vil bare lige lave det sidste klip, hvor jeg siger farvel. Og så vil jeg lige hurtigt sige en ting. Jeg læste en kommentar på en af Futtes videoer her i dag, hvor der er en, der skrev noget med daily vlog og sådan noget med indhold og alle mulige ting. Og der synes jeg, at Futte han skrev en god ting, som jeg også tit tænker på, det er, at YouTube, det handler også, selvfølgelig handler det om indholdet, men det handler også om, at man laver det, man selv synes er underholdende at lave. Jeg synes, man ser mange, der kommer til YouTube nu. Jeg så nogle reality-stjerner, der har lavet en kanal sammen. Jeg nævner ikke nogen navn. Det ligner mest, at det bliver lavet, fordi man er målrettet efter pengene i ting. Det kan godt være, at jeg er fuldstændig forkert på det, og det er også derfor ikke nogen navn. Jeg skal ikke noget som helst, men hvis man kommer til YouTube, fordi man tror, man skal blive millionær, så er det forkert. Jeg tror ikke, der er nogen, der af dem, der har meget succes på YouTube. Nu snakker jeg de store udlandske og mange andre. Jeg tror ikke, at de er begyndt på YouTube, fordi at de vil tjene masser af penge, men fordi de faktisk gerne vil lave underholdning og være underholdt ved at lave det. Fordi det er det, der gælder om, når man bliver drevet af det. Så ja, når jeg laver videoer hver eneste dag, så ved jeg godt, at hver dag ikke altid er lige underholdende, men det gør ikke noget for mig, fordi for mig, der handler det om selvfølgelig at lave underholdning til jer. Jeg kan godt lide at underholde, og så også fordi, at det er noget, jeg godt kan lide at lave, og jeg elsker at lave videoer til YouTube. Og daily vloggen her, det gør bare, at jeg kan gøre det hver eneste dag, også selvom de ikke altid er lige gode videoerne og lige spændende. Jeg håber alligevel, det er noget at se med i dag. Nu må vi se, om I nyder med, og se med i morgen. Hvis jeg har lyst til at se nogle af mine andre videoer, så kan I bare gå på den her kanal. Der er næsten 300 daily vlogs. Snart 300, jeg sagde ikke, der var 300, men snart 300. Men tak fordi I så med i dag. Jeg håber, I ser med i morgen, og så ses vi igen i morgen. Hej hej.